Så leger vi den her. Hvad siger du? Så kan du lære det, kan du? Jeg hader kuglerne, jeg spiser ikke kuglerne. Og nu skal du være fanden fræk. Din lille rotte. Nu skal der ske noget meget sjovt. Og binder den her fast på. Og hiver han her. Okay, nu har jeg dig, din lille mus. Au, for satan! Au! Hvad sker der? Nå, det gjorde du selv. Så skal jeg spille billard, skal jeg. Mens du sidder fast. 3, 2, 1, og bum! Du har selv fået ikke ramme mig. Nej, det kan du godt give en mus. Bang! Au, for satan! Satan! The end.